Aloysa, så er det torsdag i dag, den 19. september. Og det er også godt vejr i dag, ligesom det var den anden dag, der er ude at cykle. Så klokken er 5, kvart over 5 er den faktisk. Vi skal til Auning og holde med bilen. Og så skal vi til Gjesing, og så til Pindstrup, og så skal vi ind i Pindstrup Centeret. Eller ind i Pindstrup, jeg skal spise på Pindstrup Centeret. Ja. Madpakke, eller ikke madpakke, jeg laver aftensmad, det får vi se hvad der er. Så nu skal jeg derud af, det blev lige lidt senere end jeg havde regnet med, fordi jeg sad og lavede lidt fik om dæk inde med computeren i stedet for at blive færdig med at arbejde. Så nu kører vi derud af, så ser vi på det. Nå, så kom vi herud, og vi har fået det hele på cyklerne. De cykelcomputerne er rendt tør for strøm desværre. Men min den er gang i den, så 20 km er der rundt på ruten. Den er ikke så lang igen, men nu er det også blevet lidt sent, klokken 20 minutter i 6. Så nu kører vi 15 km cirka, så er vi i Pindstrup Centeret, og så spiser vi, og så er der 5 km heroppe. Så det er planen, så vi skal vist, jeg tror vi skal den der vej der, nu får vi lige se, vi skal om i krydset i hvert fald, så hen over krydset. Så det var den vej, men yes, vi ses på ruten. Yes. Ja, så er vi lige kommet ud af Auning, så 1,5 kilometer har vi nu cyklet. Så jeg starter med at gå op ad bakke. Det er lige 25 meter. Så det er sgu noget relativt flad. 93 højdemeter er der tilbage på hele ruten. Så det er jo ikke noget at snakke om. Så det var nærmest den femtedel af 2 af dem her i starten. Så men nu går det mod Gjesing. Der skal være 3,5 km. Nu har vi cyklet noget af det. Så er nok 2,5 til 3. Så vi ses derude. Peace! Nå, så er vi nået til Gjesing. Gjesinghus loppemarked. Ja vel, ja vel. Jeg tror lige vi springer over. Så ja, der må sgu dreje her et eller andet sted, tror jeg. Men det fortæller os nok computeren, når vi kommer dertil. Så lidt genvordigheder med at få den startet. Jeg synes det gik fint nok med at starte, men af en eller anden årsag, så kunne den ikke selv finde ud af at finde ruten hen i krydset. Men det lykkedes til sidst. Nå! Ja. Nå, der kommer rundkørsel. Om 150 meter, så skal vi til højre. Så har den styr på det igen. Så ser jeg på det, når vi kommer længere hen af. Ja, så kommer vi ud af Gjesing igen allerede. 5,3 har vi kørt. Så kommer Løvenholm allerede herhen. Det er når vi kører forbi Auning, og så kører ud igennem skoven, og så skal ind til, hvad hedder den, skovskolen derinde og holder, og så går om. Så virker det som om, der er relativt langt. Men det er egentlig ret hurtigt på cyklen her og komme herhen. Så ja. Et lille mikroeventyr. Torsdags mikroeventyr. Ja, nemlig. Men ja. Så drejer vi jo mod syd, må det jo være, når vi kommer herhen. Og så går det bare der uaf. Hen af, hvor vores har været mange gange. Men måske ikke så tit på cyklen. Nej, der er vi svingen. Vi skal mod 16. Der er også lige vandingsanlæg. Det bruger nok ikke så meget lige for tiden. Det giver i hvert fald en masse dytteri. Nå, og længere herhen af, der er vi kommet ud gående flere gange. Nå, herhen hvor vi kom gående ud flere gange. Ja. De har sådan en eller anden form for kapel-agtig ting herinde. Det er faktisk svært at se lige nu, fordi der er så mange blade på træerne. Man ligger lige derinde bagved, og jeg tror den hører til Løvenholm, det må den jo gøre. Der er også en vej, der går derinde op til Løvenholm. Så det er nok noget, de har brugt før i tiden, at de bruger det måske stadigvæk. Who knows. Men her kommer man ud, så, og så længere herhen af 1000 meter, jeg ved ej. Der er vi så gået ind i skoven igen, når vi har gået det. Ja, det er her, vi går ind. Og vi er gående.
Så er det der en af det foregår. Men nu foregår det lige ud. Så kommer hen på den vej, vi også kører på, hvis man skal ind til Langsøen. Så det kender vi. Ja, skal til højre igen. Så det er igen et sted uden navn. Det er nummer 16. Vi kører med nummer 16. Til de andre steder, der er de navne. Men der hvor vi skal hen, der er de bare de streger der. The unspoken. Ja, nu går den ned mod landevejen. Til Renå. Den kommer hen til her om lidt. Så er vi nede ved landevejen lige om lidt. Så er lige 1.500 meter hen. Det var her vi holdt for, ja, det var en måneds tid siden efterhånden, eller lidt mere måske. Hvor jeg fik et eller andet sort på min hjul her. Lige her holdt vi. Der var nogle af lastbiler, så jeg tror der var lastbiler, der tabte et eller andet, fik om dæk. Men nu skal vi til højre her, så skal vi lige køre på landevejen lige en 500-600 meter, så 700 måske, så vi kommer ned mod Maria Magdalene. Så så der er sol på herhen af. Der er hele 1,2 km, hvis vi kan cykle herhen af. Nå, men det må ikke dække over. Ja, og lige en 400 meter til vi skal dreje. Bare tager den der bil, der kommer ud. Der skal vi dreje. Så er de lige derhenne. Jeg kan godt se et skilt derhenne i virkeligheden. Så ja. Og så går det mod... Nej, det gør det egentlig ikke, men man kan komme til Maria Magdalene, når man lige når man drejer ind, og så deler den sig i to. Og der skal vi faktisk ikke på Maria Magdalene, der skal man finde så. Så det er bare fint. Men det er også det største, jeg kommer til at køre på, men det er selvfølgelig også landevejen til mellem Randers og Renå det her. Men ikke fordi jeg har været så meget trafik alligevel, der er god plads her. Men de andre veje, de er små, og så skal jeg på banestien til sidst, ja. Så er der ingen trafik, der ikke er nogen, der kører bil. Så, men ja, det er her, vi skal ind. Maria Magdalene. Der kommer ikke nogen bagfra. Syddjurs. Der skal vi til højre her, Brunmose, Pindstrup. Ja, så går det bare mod Pindstrup, så skal vi lige rundt ned i Pindstrup for at komme op ad banestien, og så kommer, Pindstrup Center jo lige efter. Så ja, 4,5 km, så er vi klar til aftensmaden cirka, vil jeg tro. Ja, vi er stadigvæk på vej med Pindstrup. Vi lige får med her også, vi har kørt en masse af højdemeterne. Der var jo 116 højdemeter i alt, ikke fordi det var så meget. Men vi har kun kørt vi kørte lidt over halvdelen af ruten. Men der er kun 31 højdemeter tilbage, så de fleste højdemeter, som har været lidt inde på, de var i starten. Og så også en bakke heromme ved Løvenholm. Nej, ja. Så det er bare afslapning resten af vejen nu. Lige kan vejen det åbne stykke af skoven. Og så var det også, at jeg har et navn herinde. Jeg kan ikke bare lige blive det hedder herinde. Men det sjove ved det her, det er, at der er skov hele vejen rundt om. Så selvom det så er ret stort derinde, så kan man ikke komme ud uden at komme igennem skoven. Nej. Ja, så er vi kommet her til, hvor vi drejer ind, hvis vi har været skoven rundt. Så skal vi nemlig ind der, og så hvor vi kommer ud lige her. Så der krydser vi vejen her, men som sagt, så tror jeg aldrig, vi har kørt her på cykel. Altså lige det her stykke her, derfra og så derhen. Så ja, men det gør vi i dag. Og det er 18,6 grader ifølge cykelcomputeren stadigvæk. Så lidt varmere faktisk, end det var den anden dag. Men der stod også på 22, der er lidt tid inden vi kørte, hvor jeg skulle have været færdig, men jeg stadigvæk var ved at arbejde. Og det gjorde den ikke den dag. For der var den på 20 grader, eller 18,9. Det var så godt nok lidt i 6. Så, men nu er det cirka en time senere med samme temperatur.
Men nu kommer Pindestrup lige om lidt. Nu er vi kommet ind i skoven igen så småt. Som sagt, så skal man også køre ind i skoven. Man kan ikke komme ud uden at komme igennem skoven. Men det er jo bare en vej, man kører på selvfølgelig. Men det er sjovt det med, at der er skov hele vejen rundt, og så er et stort åbent område inde midt i skoven. Uden åbninger ud. Så ja. Så er snart i Pindestrup. Vi har holdt derinde i bilen en gang og var ude og gå tur. Og nu kommer Pindestrup her lige rundt om hjørnet. Så er det bare lige ned til hovedgaden, om man så må sige, over den, og så kommer vi ind på banestien. Og så er det jo bare den direkte vej til havnen på banestien med stoppet på Pindestrup Center, som sagt, for at spise. Så Pindestrup. Det var de første mange gange, vi kørte igennem, og så troede ikke, der var mere Pindestrup by, end det er bare, det ligger langs landevejen. Men der er faktisk et ret stort område her med parcelhus, så relativt stort. Så ja. Krydsende trafik. Så kommer vi til hovedgaden. Nu skal vi afsted hen, hvor der står et skilt i dag. Eller i den her gang. 6 til venstre var det. Ryomgård. Så ja, så skal vi køre 300 meter, så skal vi til højre. Og så kommer vi ind på banestien her længere frem. Og lige en lille trehjulsfætter. Ja, så er det altså bare til højre. Ringsøvej. Der kan man her Avning Ryomgård på cykel. Ja. Men nu kommer banestien lige her om et øjeblik. Vi kommer faktisk lige der op på bakketoppen her. 70 meter. Så det er her. Så kan vi godt finde vej nu. Nu går det bare lige ud. Nærmest til at være ved bilen. Jeg skal lige huske at dreje til venstre, for ikke at komme ud på samme rute en gang til. Så men nu tænker jeg snart, at det er om 1,2 km skulle vi noget, så det er nok der, hvor vi drejer ind på Pindestrup Centret. Nå, så kommer der hen. 140 meter. Så er det tid til aftensmad. Så er der ikke langt tilbage. Og vi har kørt det her. Vi se, der var kun 4,04 tilbage nu til bilen. Men det var også planen. Fordi at ja, der er ikke engang en time til, så går solen ned. Så nu må vi herinde og se, om der er pladser herinde. Det er der nok. Det kunne selvfølgelig godt være andre, der har fået samme idé som os. Fordi det er godt vejr på den her årstid. Hey. Det ser ud til, det har det for os selv herinde. Nå, der er ingen sol herinde. Man må ikke det går alligevel. Så kommer vi herind. Så nu har vi fået maden frem. Hvis ikke får drukket noget og så drikke. Nej, det er også fordi, det var en lidt kort tur jo. Ja. Det kan man nå endnu jo. Så ja, nå. Lad os sætte os og finde tingene frem. Ja. Ja, jeg har lige fået menuen her. Det var kogte kartofler, det er koldt det hele selvfølgelig. Ja. Så det er fiskefiléer, der er lavet i ovnen, og så er det kartofler, der er kogt, og så er det en hjemmelavet remouladesauce med citron i. Og så er det lidt agurk og lidt gulerod. Ja. Og så den der remouladesaucen der. Sauce. Ja. Velkommen. Tak. Så er vi været klar til at skal afsted igen. Krine, hun er på vej ud af området her. Og så skal jeg også afsted. Og skal vi se, hvad den siger. 3,9 km er der tilbage, så det er jo ingenting. Så var vi bilen. Men det er også ved at være lidt køligt nu. Og klokken den er 6:07. Solen går nok ned cirka kl. 12:30. Det kan jeg faktisk lige se her på den her, hvor den går ned. Den går ned kl. 19:29 solen. Så der er det 23 minutter til. Men jeg var også heldig til at komme ud af. Vi ses!
langt fremme. Jeg tror, den er kommet ind i bremsen nu. Nå. Her ser man kan fange hende herhen. Så tager vi lige de sidste 3,7 km, der er her tilbage nu. Lige for aften han er her. Ja. Lidt køligt nu. Jeg ved ikke lige, hvad den står på temperaturen. Det kan vi lige finde ud af her, mens vi holder det her kamera. 15,0 står den på nu. Så det er selvfølgelig også noget af et fald fra... Jeg ved ikke lige, hvad klokken var, da vi kiggede på det sidste, men det er ikke fordi, vi satte og spise så længe. Vi har maks været der i 25 minutter, tror jeg, sådan et eller andet til spisning. Halv time højst. Ja, så har vi sat på, at solen lige kunne give lidt varme. Men den er lige gået så meget ned i solen nu. Der er ellers stadigvæk 13 minutter til cirka, den skal gå ned. Og den er væk derhenne stort set bag træerne. Det er ikke meget. Det er ikke meget, man kan se den derhenne. Nå. Og på cykle 3,5 km er den. Nu er den nede på 14,2 grader temperaturen. Det bliver koldere, når man kommer herhen. Det er fordi man kommer tættere på det sorte sovn, eller hvad? Selvom man stadigvæk er i Avning. Eller nu er vi i Avning. Så nu er der 709 meter hen til bilen, står der. Så kan vi snart komme ind i varmen, og vi sidder varmt tændt. Ja. Nå, så skal vi dreje til venstre her. Så kommer vi ud på den rute, en cykelhjulen foreslår. Så får det hurtigere det her om til bilen. Så er fri for at komme helt op i lyskrydset. Så kan vi bare lige komme igennem her og løbe af jern. Så kan vi bare komme igennem her. Vi kan også prøve det. Det tror jeg godt, man kan. Det prøver vi. Så ser vi, hvad der sker. Jeg tror, parkeringspladsen kommer herom. Det er spændende det her. Eller om vi farer vildt. Der er noget, der tyder på, at vi kan fare vildt, for der holder om biler, han ikke kender. Så er vi vejs ende da. Skal vi lige se, hvad det bliver til. 20,5 kilometer blev det til. Så ja, men nu er det bare at få det her pakket på bilen, og så er det afsted hjemme af. Ja, så er jeg kommet hjem. Det blev nu halvmørkt. Ja, hvad er klokken? 10 minutter i 8. Så nu er det også 20 minutter siden, det går ned solen her. Så ja, men det var en god tur. Så nu skal vi lige have pakket cyklerne af, og så skal vi ind i stuen måske, eller et eller andet tilsvarende. Hej.